Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg ellers skulle gå i. Jeg kan jo, der er mange gode ting. Jeg kan jo bedst lide det brune. Det der, det er slet ikke mig. Det er slet ikke mig. Det er slet ikke mig. Det er slet ikke lige det. Prøv lige at komme herover. Ja. Kom. Nej. Hvad med en buks? Det er slet ikke mig. Hvad med et par bukser? Jeg prøver aldrig bukser. Nej, nej, du må ikke. Jeg går aldrig bukser. Se her. Jeg kan ikke nu til. Du vil kun have noget, der er brunt. Ja. En lidt løs kjole. Ja, størrelsen. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Det må da ikke være mig. Jeg tror, det er størrelsen. Direktørens kone står der. 52 har vi. Nej, det er det ikke. Nej, hvad størrelsen tror du, du bruger? Rundt 30, tror jeg. Ja. Ja, skal vi ikke gå ind og prøve den der? Jeg tager det for stykket. Det er en 52. Er der et prøverum? Kom, Marianne. Hvor er det dejligt at være sammen med dig ude i byen og prøve de her ting. Ikke. Det må blive en anden dag, for den gik altså ikke. Kom. Ved du, hvad jeg så tænkte på? Nej. Skal vi ikke gå ud og tage en bid brød? En bid brød? Ja. Nej, for det er det. Så. Nej, hvor ser det lækkert ud. Ja, se, de muslinger. Nej, det er til mig. Nå, okay. Okay, tak. Så her. Tak. Sådan. Nej, jeg må sige det. Og så er der en serviet. Jeg har haft en vidunderlig dag i dag. Skål. Skål. Ja, skål. Og tak for en fuldstændig pragtfuld dag. Det var dejligt at lære dig igen. Vi var pjattet. Vi var pjattet alvorligt og snakket sådan pige til pige.